Qu'est-ce que fini de amener une crêpe? Der er et forum, hvorfor der hedder Marked. Og nederst der, der er der køb, det klikker jeg på. Så arbejder den, og så skriver den opdateret for nyligt. Og så skal jeg finde det medlem, der hedder Jon Petersen, så tænker jeg, umiddelbart tager der bare en masse navne ud i siden, så jeg kunne jo måske søge det. Jeg kan ikke søge på oprettelsesdato, flest svar, mest special, er der en, der hedder. Jeg prøver lige at kigge, om der er noget der. Sorteringsretning fra O til A. Hvis jeg nu laver det om fra A til O. Husk filtrering. Hvorfor står der det? Nå, det må være den måde, jeg søger på. Godt. Det bliver jeg klogere af, fordi det var ikke det, der blev sorteret. Det søgeresultat kan jeg ikke lige se systemet i, så jeg skal finde et emne i køb og rette med Jon Petersen. Følg det forum med opret nyt emne med bemærk, husk at slet ikke nævne sådan i det eneste, jeg kan se, det er emner, jeg har oprettet. Nu spørger jeg lige en parentes, Jon. Ja. Jeg er jo inde som dig. Ja. Men jeg skal stadig ind og søge. Jeg skal finde Jon Petersen. Ja, det er så. Yes. Nu spørger jeg dig lige igen. Det er fordi, jeg kan jo klikke på en, der hedder emner, jeg har oprettet. Åh ja, det skal du ikke. Nej, okay. Det er det. Godt. Det yes. Sorter efter seneste skribent. Sorter efter. Nu går jeg op og klikker på det, der hedder alle emner. Nej, der er ikke noget hint. Tidsrende, nej. Det synes jeg heller ikke. Det er ikke lige præcis logisk, at jeg skal ind her, men så tænker jeg, hvis... Hvad nu, hvis jeg kigger op og søgte Jon Petersen? Dette forum. Godt. Så dukkede der et øverste resultat. Det er Jon Petersen, som siger køb. Og de værste. Så tænker jeg, at hvis jeg klikker på overskriften, så må jeg åbne den. Godt. Det er... Nu bliver jeg så lidt forvirret igen, fordi nu så står der så, at det er en Henrik B. Jon Petersen. Sæt. Jeg har endelig fået tjekket, hvad det er, jeg har. Det synes jeg ikke er gennemskueligt, fordi så står der nedenunder sikkert et udvalgt Jon. Det kan så ikke være Jon, der har skrevet det. Jeg prøver at scrolle op for at se, hvad det er for noget, det her. Og så ser jeg, at der er nogle mystiske tegn ude i siden, over til højre.
Der er tre rundpletter med to streger imellem. Så står der nummer 5 og nummer 6. Nummer 4. Det ser ud som om, at det, jeg har fundet med Jon Petersen, det er et... Det er nogle svar, han har lagt i en andet... Jeg prøver at gå ud. Jeg går op og klikker på den, der hedder køb-diverse. Jeg må lige prøve forfra. Det... Det kommer mig ikke logisk, hvordan jeg så skal finde Jon Petersen, når jeg kan søge ham op i det telefon. Jeg prøver igen, det kan være, at jeg kan have overset nogle resultater. Jon Petersen i det telefon, og det er var og der er et søgeresultat på 7. Jeg vil have det. Så må jeg altså se under diverse overskrifter. Der kan jeg ikke finde nogen. Det eneste, jeg får 7 resultater, når jeg søger på Jon Petersen i dette form. Og det eneste, hvor der står Jon Petersen ud for som bruger. Okay, så holder jeg musen ind over hans navn, og så dukker der et nyt felt op, hvor der står Jon Petersen, vis mine indlæg. Så prøver jeg at klikke på vis mine indlæg, så skal jeg se, hvad sker der her. Så kan jeg se, at Jon har noget til salg. Så vil jeg prøve at sige, sorter efter svar. Nej, det var da ikke nogen logisk. Så har jeg prøvet at scrolle lidt ned, fordi så tænker jeg, så må jeg lige skimme og se, om der er et eller andet, der viser, at det er Jon, der er ved at jeg gerne vil købe. Oprettet af. Men nu ser jeg, at der er en blanding af både køb og salg. Det vil sige, at det er de forskellige forer. Det vil sige, at det ikke er det forum, jeg troede, jeg var egentlig at kunne købe. At jeg kan finde noget fra Jon. Og ud fra tromsland.dk er der en pil, så står der Jon Petersens indhold. Men der skal ikke noget, hvis jeg sætter pilen hen over den. Så det synes jeg ikke er blevet klogere på. Jeg føler mig godt nok lidt hægtet af her. Jeg prøver at rulle ned igen, fordi jeg så tænker, at nu må jeg prøve at se, om jeg kan finde... Jeg skal finde... Nej, nu kan jeg godt se. Jeg prøver at søge på, om jeg kan finde så alle de... alle de opslag, Jon har lavet i køb, og det giver samlet øverst. Det vil sige... Sorterer efter seneste aktivitet. Det virker ikke logisk. Jeg prøver at trykke på seneste aktivitet. Der dukker Jon op, men det er med en salgsannonce. Så prøver jeg at scrolle ned og se ud for, hver gang der står Jon Petersen, så står der mange 18 tommer trykkemaskine, franskin. Men den er oprettet af Henrik, så det er jo ikke logisk. Nu er jeg inde på den side igen, som jeg var på før, med Henrik B. Der søger jeg et stort trumskin. Og det er ikke logisk, så tænker jeg, at jeg må tilbage igen, så jeg går og klikker på pil tilbage. Og så kommer jeg frem til, tror jeg, den forrige side. Så står der igen Jon Petersen ud til højre, men det er en salgsannonce. Jeg ruller lidt mere ned. Det er stadigvæk en salgsannonce, der også dukker op der. Så
på det sorte marked. Det er jo sikkert. Men det ser ud som om, at hvis jeg skal finde en købsannonce for Jørgen Petersen, så er jeg sådan set nødt til at lægge til alle annoncerne igennem. Det synes jeg virker udmærket. Damn it.